mød Michael Williams, 38 år og er YouTuber. For et år siden gik hans mor bort, og siden da føler han, at hans mor stadig besøger ham i lejligheden som et genfærd. Jeg tror ikke selv på noget, før jeg har set et bevis. I denne her videoserie vil Michael og jeg opsøge det uforklarlige. Findes der egentlig noget mellem himmel og jord? Er spøgelser og genfærd egentlig bare ren fantasi? Velkommen til. Jeg er taget til Snagelse for at besøge Michael, for at se hans lejlighed og snakke om det med, at hans mor engang imellem besøger ham som et genfærd. Hej med dig. Hallo. Åh, hvad? Hey Morten. Hej Michael. Velkommen til. Hvad så? Nej, det er meget sjovt at filme sådan her faktisk, med sådan to kamera på. Double Blockception. Ja. Det er simpelthen min lejlighed, og vi har, hvis du kigger derop, står der et kamera oppe i det hjørne der. Nej. Og, på og det tænder ved aktivitet, det vil sige, hvis vores hund går igennem eller et eller andet, eller vi går igennem om aftenen, så starter kameraet automatisk. Men om natten, når vi sover, tænder det også en gang imellem sig selv, og det filmer nogle små sjove ting og sager. Ikke noget sådan møbler, der bliver flyttet rundt. Og det er simpelthen der, du har opdaget, at der har været åndelig aktivitet? Ja. Jeg er ret sikker på det. Og jeg tror helt vildt meget på sådan noget her. Så jeg er så meget. Og det er meget sjovt, fordi jeg er jo sådan et meget skeptiker på det her. Ja. Jeg ved jo ikke helt, om jeg skal tro på, hvad jeg skal tro på før. Altså, jeg vil jo gerne have noget beviser, før jeg tror på noget. Ja. Men er der mere mellem himmel og jord, end vi kan se? Ja, altså, jeg er jo meget spændt på det her. Er der noget mellem himmel og jord? Altså, jeg tror jo, der er et eller andet, men jeg tror ikke på det, før jeg har noget bevis. Jeg vil gerne rigtig gerne se de der videoer, du har lavet, eller der, den der den har optaget herinde i lejligheden. Det er den ene ting, der er også om natten. Ja. Når vi sover, sover vi altså den døren, som er lukket. Der sidder sådan en sensorlampe, kan du se der. Så den tænder, når man kommer ind, og det er mørkt, så tænder den af sig selv. Så lyset tænder, når man går ind foran den der? Den her tænder selv, der er en lampe indbygget den her. Og den er også kun tændt før i tiden, når vores hund er gået igennem, eller vi er kommet herud i gangen. Men den tænder sig selv flere gange om natten. Gør den det? Ja. Den tænder sig selv om natten, selvom der ikke er nogen, der går her. Mhm. Altså, det var lidt meget mærkeligt. Nå, skal vi se det? Hvad har du ellers noget, jeg skal se? du har noget der, jeg godt kan lide. Michael, I like that. Den smutter, den tager jeg bare lige, og så er det faktisk det, jeg kom for. Jeg er faktisk ligeglad med alt andet, så ses vi bare. Jeg har kontor herinde og sidder meget på den stol. Du kan bruge min computer, og mange gange ligger min hund lige hernede ved siden af mig. Og der er mange gange, der føler jeg, sådan, ligesom jeg ser noget ovenkrogen om natten, fordi jeg er nattemenneske, så jeg sidder og bruger mig til natten. Og føler mange gange, at der lige pludselig er et eller andet, der sådan lige bevæger sig. Og jeg kigger sådan ud af sådan ren reaktion. Men min hund gør det også. Den kigger også? Hun kigger også ud mange gange, så det er sådan lidt. Altså, et af måske, jeg kan sidde og bilde mig selv ind, når jeg ser et eller andet. Men når hun ligger og begynder at reagere også, så så bliver det lidt vendende. Så er det måske lidt mærkeligt. Ja, der er lidt gåsehud. Ja. Jamen, jeg vil gerne prøve at se de her videoer. I dag, hvor vi filmer den her, er det præcis år siden min mor døde. Ja. Og jeg har, siden hun døde, har jeg næsten oplevet, at alle de der ting er begyndt at ske. Og der skete ikke noget før? At ikke rigtigt. Nej. Det er efter, at din mor gik bort, at alt det her er begyndt. Mm, ja. Det er jo lidt mærkeligt. Nå, skal vi prøve at se klipsene? Jeg er sådan, lad os lige se det. Ja. Exciting. Jeg har glædet mig hele dagen til det. Uha. Oh my god, har du fuglet af kopper? Ja da. Du lukker mig ud, det er godt vel. Skal du holde en? Ja, du bliver lige her. Hvor er jeg? Jeg vil hjem. Men hvornår er det her på dagen sket? Lad os lige se den. Okay, jeg stiller spørgsmål efter. Jeg snakker for meget. Puha. Se, lampen er der. Den slukker. Prøv at se der. Du så den, jeg prøver lige at åbne helt fuld skærm. Ja, det er det. Øj, puha, jeg så noget så der. Det. Ja. Prøv lige igen. Ja, der er lyset tænder. Se helt over ved dig. Se helt over ved dig. Ja, så kommer der noget der. Ja, og det er lidt mærkeligt. Ja, hvad er og prøv det? At se, der er to. Der er to, ja. Hvad er det? Ja, altså der så er nok nogen, der vil sige, at det er støv og ting og sager, der flyver rundt. Ja. Men jeg har eddermame aldrig set et stykke støv tænde en sensorlampe. Ej, det er lidt ligesom, hvis man sådan en prut foran den, så vil det også tænde. Det er jo sådan. Jeg har ingen forklaring på det. Nej, altså ikke. Det der, det er det uforklarlige, vi ser her. Det er det der, jeg gerne vil have noget. Jeg vil gerne vide, hvad er det, der sker? Altså, hvorfor der ikke? Så nu kigge efter lige her ved toppen. Prøv at se lige der. Der starter også med at komme noget. Ja, det er sådan bredere ting. Kan du se det? Ej, ja, puha. Ja, der er sådan noget. Så det er jo ikke bare et lille sted, det er flere steder, og det sker samtidig, ikke? Exciting. Hvordan ser spøgelse ud? Er det der et spøgelse? Er det bare det et spøgelse, vi så? For jeg forestiller mig sådan en hvid, du ved, ligesom man har set i tegnefilmen. Ja, nærmest en lag. Men så tænker jeg også, okay, hvad hvis man er mørk hud, hvordan ser man så ud som spøgelse? Altså problemet for mig, det er jo, at der er ikke noget bevis for noget som helst.
fordi hvis det var det, så ville man jo vide, hvad der sker. Altså, alle jo, så er der ikke noget med at tro på forskellige ting. Så det der er, at der er så mange forskellige teorier på alt muligt. Har du ikke flere klips? Her der kommer der sådan igen, det kommer et par, der er to. Det er mega mærkeligt. Hvorfor kommer der to? De kommer sådan midt fra og flyver opad. Okay. Og jeg kan faktisk lige nævne også, at min overbruger siger også, at der sker noget bestemt. Hvad fanden sker der i Slagelse? Der er sensorlampen bare slukket. Der er det bare kameraet der tændt. Så der er der ikke noget lys, der tænder eller noget? Der er ikke tændt der. Så det er bare sådan, lige pludselig kommer det bare. Ghostbusters! Jeg kunne godt tænke mig, at vi gik ud og prøvede at opleve noget. Ikke bare på kamera, men med vores egen øjne. I stedet for alt det her med om aftenen og sådan noget, så jeg tror, det kan godt blive sådan noget, okay, man bliver lidt for hype på, at der skal ske noget. Fordi man synes, det er uhyggeligt. Måske vi skal prøve at tage det ud nu. Vi besluttede os for at tage ud og besøge Antvorskov Kloster, så mange hævder at have oplevet åndelig aktivitet der. Klosteret blev anlagt ca. 1170. Ved reformationen overgik klosteret som alle andre kirkelige ejendomme til kronen. Kong Frederik den anden valgte at omdanne klosteret til et kongeligt slot, og Frederik den anden døde her i 1588. Det blev gradvist revet ned, og de sidste rester forsvandt i 1816. I dag fremstår klosteret som en ruin. Det er det, fordi det er... What's happened? Upside down! Vi skulle finde den parallelle verden, så det er nu upside down. Ja. Men har vi en... Nej, det går godt det her. Men fordi at det har været et kloster, altså meget religiøst sted til jer, der ikke lige helt ved, hvad et kloster er. Kloster er jo et sted, hvor man... Man munker. Et kloster er jo et sted, hvor man er religiøs. Altså et religiøst fællesskab. Det der er meget sjovt er jo, at når det er hjemsøgt, og det har været så religiøst og kristent, som kun handler om tro, ikke? Så burde der burde være noget. Men vi er der allerede. Det er hurtigt. Vi sagde jo tæt på. Det var lige din nabo. Har du et kloster som nabo? Det har set sådan her ud engang. Ja, åbenbart. Der er ikke meget tilbage. Så. Det ligner det ikke så meget nu, i hvert fald. Altså, jeg synes jo, det er lidt interessant det her, fordi at, det ligner jo bare en normal skovsti, det her. Ja, det er det så også. Altså, hvor er de spøgelser henne? Jeg kan ikke se noget, i hvert fald. Ej, Michael. Se, der er nogle ting her faktisk fra den tid. Ja. Det er lidt kedeligt. Det plejer sådan noget historie, noget som regel at være. Det er lidt scary, er det ikke? Altså, jeg har stadig ikke fået øje på nogen ånder eller spøgelser. Hvad er det egentlig, folk har oplevet her? Vi går herhen først. Der er sådan et rum herinde. Okay. Jamen, der er lige et festtelt der midt i det hele. Det er spøgelserne, der holder fest derinde. Nej, det er noget udgravning. Kunne hvem bliver fået nogle skeletter og sådan noget her? Ej, det er da ulækkert. Nå, men altså, hvad er det, folk har oplevet her, som har været noget med det uforklarlige? Jamen, folk siger, at de har set skygger her. Skygger? Ligesom om der er nogen, der er sådan lige... I see one! Okay, det er bevis nok for til mig. Ej. Men skygger, og så folk, de siger nogle gange, de sådan fornemmer, at der er ligesom, de bliver holdt øje med og sådan noget. Jeg synes, det er meget hyggeligt at være her egentlig. Ja, nu skal vi lige passe på, at der er sådan en rimelig højt drop lige her. Jeg tror nu heller ikke, de går og skilter med det sådan bukket i næren og bare sådan, hey, I'm a ghost, look at me! Michael! Jeg gjorde ikke noget, du var dig selv! Prøv lige se, det er altså bare... Jeg var bare ved at trække dig med ned. Jeg var bare 3 meter ned. Jeg var bare sådan, du skal ned. Så var der næsten et spøgelse til. Ja. Ej, vi må lige passe på, det var et spøgelse. Det var ikke min skyld, Michael. Det var et spøgelse, der er skubbet. Prøv at tænke, hvis der er en ånd forbundet til det der. En lille souvenir, tak. Ej, fy for dalen. Morten kan ikke lide edderkopper, jeg har ikke noget med. Når der er edderkopper, så er der også spøgelser, det ved man bare. Okay, ej, det der ligner noget, der er derinde. Gud ved, hvad der har været her tilbage i tiden. Nu ser jeg bare lave lofterne, at de har ikke været så høje dengang. Jeg kunne slet ikke forestille mig, at der er noget her. Så jeg kan godt se, at det er sådan ret uhyggeligt-agtigt, ikke? Men jeg sådan lige prøver at lægge hånden på murene for at se, om jeg kan mærke et eller andet. Ja, prøv det. Er der spøgelser her, eller hvad? Er det her, der ånder? Er det herinde? Ej, jeg tager bare stød ikke det her. Jeg tager slet ikke det her seriøst, jo. Ej, stop, Michael. Men det her er i hvert fald et sted, hvor de siger, at der har været meget aktivitet. Hvem siger det? Jamen, det er jo sådan forskellige åndelige medier, der tager ned. Vi skal lige give dem en chance for at komme frem eller vise noget. Og måske prøve at være lidt mere seriøs. Så skal man gøre det. Jeg gør ligesom, jeg har set i de her spøgelseprogrammer her. Hvis der er nogen ånder til stede, giver sig tegn. Det er akavet. Hvis der er noget åndelig aktivitet, så må I meget gerne give os et tegn.
kunne se sådan en mursten bare poppe ned, jeg ville dø. Ej, puha. Jeg ville dø. Så ville jeg tro på dem. Lige at se, men kom frem. Kan man lukke dem med et stykke ost? Nå, ja. Altså, jeg synes, historien den er meget spændende her. Det der med, at det er faktisk mursten fra 1800-tallet, vi sidder i. Hvad siger du, Michael? Jeg siger, at lige nu er den, det som jeg vil sige, ikke noget bevis. Nej. Man kan ikke forvente bare, at de kommer sådan. Det er ikke sådan en show, der køber en billet og sætter ned, så starter filmen. Så kommer spøgelserne. 10 kroner. Desværre er det ikke sådan noget. Der var ikke noget tegn på aktivitet, nogen skygge eller spøgelser noget. Så det vi har konkluderet, det er, at det skal være om aftenen, simpelthen. Det tror jeg på, fordi også om aftenen, så bruger man sin høresans og sådan noget lidt bedre. Ja. Men det kan også være, at de først kommer frem om aftenen. Men vi er ikke færdige endnu, altså. Vi skal se Danmark. Vi skal finde de mest hjemsøgte steder og konkludere, at det her sted er hjemsøgt. Vi skal i hvert fald have Morten til at være 100% sikker på, at han tror på det. Vi skal have nogle svar. Vi skal have nogle svar på det uforklarlige. Eller i hvert fald se det uforklarlige. Tak fordi I så med. Smid et like, hvis I vil se mig og Michael finde svaret på de her ting, uforklarlige ting. Er der noget mellem himmel og jord? Hvad er det? Der er mange spørgsmål og mange svar, som vi skal have prøvet at få opklaret i den her serie. Vi håber, at I synes, det var spændende. Det var lidt anderledes, men anderledes er fedt. Ha' det godt. Pas på selv. Hej hej. Hej. Årets humor. Årets videoskaber. Ja! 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 Nu er det i vores videoskaber også. Ja, for helvede.